Vores styrke er vores sammenhold. En glæde over hinandens succes. Vi er et team. Vi er venner og vigtigst af alt vores største kritikere. Det er vi, fordi vi ønsker det bedste fra hinanden. Og sammen sørger vi for vores købere og sælgere får den bedst tænkelige oplevelse. Når vi matcher vores kunder med deres drømmeejendom, er det ikke kun en transaktion for os. Det er en mulighed for at hjælpe dem med at skabe et nyt kapitel i deres livshistorie, og det er en ære, vi tager sig meget seriøst. Vi er med dem på rejsen, fra den første besigtigelse til underskrivelsen på aftalen, og vi er der også, når de træder ind i deres nye hjem og mærker den vidunderlige følelse af at være hjemme. Så ja, som ejendomsmæglere handler vores arbejde om mere end bare ejendomme. Det handler om at skabe hjem, om at skabe et sted, hvor vores kunder og deres familier virkelig kan blomstre og føle sig elskede. Og når vi ser den lykke og tilfredshed i vores kunders øjne, ved vi, at vi har gjort vores job godt. Boligmarkedet står aldrig stille. Der er altid noget at forholde sig til. Vi står gerne tidligt op eller går sent i seng, for at sikre, at vi har den dagsform, der skal til, for at vi kommer helt i mål. Vores værdier er nordjyske. Vi er flittige og ærlige. Vi tror på de bedste resultater kommer igennem umage og tålmodighed. Vi er Hansen og Toft